AGF spiller for æren, og Zach, kan de rejse sig igen i derbyet mod AB? Jeg tror i hvert fald, at det bliver en kurve med lidt opadgående tendens på præstationen sammenlignet med de der historiske 0-7 hjemme i Aarhus mod Brøndby senest. Det var grimt, og det er jo helt sikkert noget, der vil klæbe til de spillere, de trænere, de ledere, der var omkring det AGF-hold den dag. Det der 0-7, det vil man aldrig glemme, og det er ikke bare en kliché. Det glemmer de aldrig i Aarhus, det her. Så det er rigtig ærgerligt for dem. Derfor tror jeg også, vi vil se en væsentlig bedre udgave af AGF rejse til Aalborg. Og AB har jo lidt i ly af de store, der har trukket mange overskrifter, altså Brøndby og FC København, har AB jo gjort det resten godt og resten solidt. Tre smalle etmålsejre og tre krydser bringer dem jo op lige slipstrømmen med de to københavnerklubber. Og jeg tror faktisk, ja, AGF kommer en lidt bedre udgave, men jeg tror, AB har så meget substans, så de vinder en smal sejr, en etmålsejr i sådan et handicapspil. Det går jeg efter. Ja. For det første har AGF kun tabt et af deres seneste 6 besøg i Aalborg. For det andet har AB kun vundet en af deres seneste 6 hjemmekampe i Superligaen. Det var over Esbjerg. AGF har kun tabt en af deres seneste 6 udkampe i Superligaen. For det tredje, så må de virkelig være opsat på at revancere sidste uges blamage. Jeg satser på en draw no bet total. Vild uenighed blandt vores eksperter. Hvad tror du? Gå ind på unibet.dk og find det spil, der passer til dig. God fornøjelse.